Denne video viser, hvordan man betjener tre Roomba-modeller. Når du har pakket Roomba ud, er det nemt at gøre den klar til brug i tre nemme trin. 1. Tag støvbeholderen ud og kasser den beskyttende indsats. 2. Vend Roomba på hovedet og fjern batteritrækstroppen. 3. Indstil uret og brug Homebase hjemmebasen til at oplade Roomba natten over. Sørg for, at Homebase hjemmebasen er på en hård plan overflade mod en væg, hvor Roomba har fri bane hen til den. Sæt ikke Homebase hjemmebasen tættere på en trappeskakt end lidt over en meter. Roomba er ret vaks til at komme rundt, men den har brug for lidt hjælp først. Fjern eventuelt rod og løse ledninger, og sørg for, at der ikke er noget vådt på gulvet. Brug fjernbetjeningen eller start Roomba manuelt. Tryk en gang på clean for at tænde den. Du vil høre et beep, og clean-knappen lyser. Tryk på clean igen for at starte en rengøringscyklus. Når Roomba er i Homebase hjemmebasen, skal du blot trykke på clean, så starter Roomba. Tryk på clean for at holde pause under rengøring. Og tryk på clean igen for at fortsætte. For at slukke, skal du trykke på clean-knappen og holde den nede, indtil lamperne slukkes. Roomba returnerer til Homebase hjemmebasen ved afslutningen af en rengøringscyklus og når batteriet er ved at være opbrugt. Oplad altid Roomba mellem hver rengøringscyklus. Batteri-ikonet blinker gult, når batteriet oplades, og det lyser konstant grønt, når Roomba er fuldt opladet. Roomba har tre rengøringstilstande. I rengøringstilstand beregner Roomba automatisk rummets størrelse og justerer sin rengøringstid i henhold hertil. I spot-tilstand kører Roomba rundt i en cirkel på cirka en meter i diameter og vender derefter tilbage til det sted, hvor den startede, mens den intenst rengør et lokaliseret område. I planlagt rengøringstilstand gør Roomba rent på tidspunkter, som du har valgt. Du kan se, hvordan du planlægger, hvornår Roomba skal gøre rent, i afsnittet Ur og planlægning på DVD'en. Virtual walls, virtuelle vægge, skaber en usynlig barriere, som er op til cirka 2 meter lang, og som Roomba ikke vil overskride. Der er to typer virtual walls, virtuelle vægge, manuel og automatisk. En manuel virtual wall, virtuel væg, skal slås til manuelt. Den vil slukke efter 135 minutter. Hvis strømlyset blinker grønt, betyder det, at du snart skal sætte nye batterier i. Når en automatisk virtual wall, virtuel væg, er sat til autotilstand, blinker strømlyset regelmæssigt for at indikere, at den er slået til. Når batterierne er ved at være opbrugt, blinker lyset jævnligt 2 gange for at indikere, at den har brug for nye batterier. Et Virtual Wall Lighthouse, virtuelt vægfyrtårn, forsynes med strøm fra 2 C-alkaline batterier og kan fungere både som en Virtual Wall, virtuel væg og et Lighthouse fyrtårn. I Lighthouse-tilstand hjælper den Roomba med at navigere rundt i dit hjem. I Virtual Wall-tilstand spærrer den for områder, du ikke ønsker rengjort. Du kan blot bruge tilstandsvælgeren til at foretage dit valg, og husk, du må ikke flytte Roomba manuelt fra rum til rum under en rengøringscyklus. På begge måder slukker og tænder den automatisk, når du tænder og slukker for din Roomba. Når den er slået til, skinner lyset i toppen, lidt ligesom et rigtigt fyrtårn. Hvis lyset blinker, betyder det, at du snart skal skifte batterierne. Efter hver brug skal du tømme Roombas støvbeholder og rense filteret.
Børsterne er på hårdt arbejde, og ligesom med en hårbørste er det bedst at tage dem ud cirka en gang om ugen og fjerne de hår og fnug, der samles rundt om dem og under børstelejerne. Se afsnittet rengøring af støvbeholdere og børster for at få yderligere oplysninger. Øg levetiden for Roombas batteri ved at genoplade det så hurtigt som muligt og opbevare Roomba med stikket i kontakten. Ved længere tids opbevaring skal du tage batteriet ud og opbevare det på et køligt og tørt sted. Da Roomba indeholder elektriske dele, må du ikke sænke den ned i vand eller sprøjte vand på den. Rengør den kun med en tør klud. Inden du bruger Roomba for første gang, skal du læse de vigtige sikkerhedsinstruktioner i brugervejledningen. Roomba taler til dig, når der er noget galt, og problemløsningslyset blinker. Du kan høre fejlmeddelelsen igen ved at trykke på clean-knappen. Se problemløsningsskemaet i brugervejledningen for at løse Roombas problem. Du kan få mere hjælp på http://global.irobot.com.